Vi har været her før. Hej, og velkommen til Roskildes grønneste bodega. Vi er tilbage. Klar til at sortere jeres shit. I år er vi Clean Out Louds skraldeguruer. Vi præsenterer Blow Up Bob. En social skraldeløsning i midten af Clean Out Loud. Med en affaldssæk som krop, arme og ben lavet af genbrugspap, skal Blow Up Bob spise alt det plastik, der skal sorteres. Under festivalen skal folk smide deres affald i Bobs mund, og vi giver point og præmier til dem, der deltager. Hvem siger, at affaldssortering ikke kan være sjovt? Vi ved nemlig, at plastikaffald er et stort problem, og derfor vil vi gerne inspirere andre til at tage bæredygtige handlinger. Et stykke plastik ad gangen. Vi er Camp Sort Your Shit, dit skraldeutopi, hvor du kommer af med det affald og får en øl.